Nu er golfsæsonen så småt ved at komme i gang, og til den nye sæson har jeg fået anskaffet mig et nyt golfgear. Og det er en ballfinder fra Prasa, som jeg har købt inde på golfspot.dk. Og jeg har ikke prøvet den før, så det er min debut, så jeg er meget spændt på, om det fungerer. Men nu prøver vi. Og så kan man se over i bag, der er en masse træer, som står tæt. Og normalvis vil man ikke kunne finde sin bold derovre. Så jeg prøver at se, om jeg er heldig med min nye ballfinder. Jeg ved ikke af den i hvert fald. Så tager jeg min ballfinder frem, og i bolden, som jeg lige har slået afsted, der er der en lille chip i, som sender et signal ned til den her tracker, jeg går med. Og når vi nærmer os bolden, så skulle der meget gerne komme en pil frem på displayet, og så begynder den at bip. Og den bip kan man tage fra, hvis den er irriterende. Trykker man knap hernede, så vibrerer den i stedet for. Det er også smart, så det ikke er til gene for andre golfspillere. Nu prøver vi at se, om vi kan finde den. Der kom det første bip. Så er der signal. Nu kommer der en pil frem i displayet også, som viser, hvilken retning jeg skal gå. Jo tættere kommer på, så bliver bippene mere og mere konstante. Hør bipene nu. Det var meget tæt på at være der. Så er den fundet. Og misanten, om det ikke er bolden for Prasa. Så mit køb er lykkes, missionen er lykkes. Jeg er meget tilfreds med min nye gear.